Velkommen til Folkekirkens Nødhjælp. Mit navn er Camilla Bugge. Jeg er præst i den danske folkekirke, og så er jeg yogalærer. Jeg har fået æren af at lave 2 yogavideoer til jer. Den første er på 7 minutter, og vil være en kropsscanning med fokus lige på at lande i kroppen, lande i sit åndedrættet, lige få pulsen helt ned og komme til stede. Den anden video vil være lidt mere fysiske stræk, som er muligt at lave her på en stol, og med det tøj, man nu engang er på, når man er på arbejde. Så start med at sætte jer godt til rette. Måske er der en dør, du lige skal lukke. Måske ikke. Måske er der ikke nogen dør, der kan lukkes, og så lader du bare de lyde være der, som der nu engang er omkring dig. Så sæt dig godt til rette, sådan så at dine fødder kan komme i gulv. Så hele din fodsål kan komme i gulv. Måske har du brug for at tage skoene af, lige stille dem til side for en stund, eller måske beholder du dine sko på. Dine ankler og dine knæ er placeret op over hinanden. Og gerne dine knæ og dine hofter i en lige linje. Og så start lige med at mærke dine sædeknuder i underlaget. Og du lige mærker, at du sådan, hvis din bækken falder lidt ind under dig, så lige mærk, du retter det lidt mere op, så du mærker tyngden fra dine sædeknuder. Lige mærker både den højre og den venstre sædeknude. Og så derfra sådan lige mærk, som om I skulle trække maven lidt ind og op, uden I skulle holde vejret, men egentlig bare for at aktivere jeres kerne og skabe længde ind omkring jeres rygsøjle. Sådan så I mærker, at I skaber til længde hele vejen op til toppen af hovedet. Mærker, at I breder brystet ud, men ikke på bekostning af ryggen. Ikke så I kommer i et svaj, fordi ryggen skal også bredes ud. Så en fornemmelse af balance på jeres forside og jeres bagside. Og så mærker, at armhulerne falder ned på plads. Skuldrene falder ned, du skal ikke presse dem ned, bare mærker, at de falder ned mod tyngden. Og så mærker, at nakken er lang. Så lad det være en oplevelse, en indre oplevelse af, hvordan du placerer din krop. Lad hænderne hvile på lårene, håndfladerne opad eller håndfladerne nedad. Og så bare lad blikket hvile på uendeligheden. Så selvom du kigger på skærmen, måske læser du teksten, så lad det være på en eller anden måde sådan et blik, der peger frem, men rækker ind omkring kroppen, ind omkring dit åndedræt. Så blikket er roligt. Ikke stirrende. Tungen er blød, flader ud i undermunden. Og så begynder du at trække vejret ind af næsen. Og ud af næsen igen. En fornemmelse af at udvide næsefløjen, altså helt op i dybden af jeres næsebor på jeres indåndinger. Og du skal ikke presse dit åndedræt ned i maven. Sådan mere mærke, at du holder længden omkring din kerne, så du kan holde løftet. Og i stedet for mærke, at det er dit brystkasse, der ekspanderer på en indånding. Og kontraherer på en udånding. Så lige brug et par ind- og udåndinger på at blive opmærksom på åndedrættet. Så vi tager en indånding sammen. Og en udånding sammen. Indånding. Og udånding. Tag en indånding. Og en udånding. Fortsæt opmærksomheden omkring dit åndedræt.
Og mærker du ikke, når du trækker vejret ind, trækker skuldrene op for at trække vejret ind, mærk, at du bruger dine lunger og musklerne omkring brystkassen til at trække vejret med. Og bevar opmærksomheden omkring sædeknuderne omkring fødderne. Og så få sådan en helhedsoplevelse lige nu af dine fødder, dine knæ, dine hofter, din rygsøjle, der er lang og løfter sig op, dine skuldre, der er brede og nakken er lang, hele vejen op til toppen af hovedet, og så dit åndedræt. Så skab fokus på åndedrættet. Forlæng jeres åndedræt på en indånding. Og på en udånding. Det vigtige er ikke at tillægge. Ikke tillægge den her praksis noget som helst andet end bare at fornemme jeres indåndinger. Og jeres udåndinger. Så ikke tillæg øjeblikket hverken en oplevelse af at gøre det rigtigt eller gøre det forkert. Simpelthen bare være i oplevelsen, så vi tager 5 ind- og udåndinger sammen. Så vi tager en indånding sammen. Forlænger indåndingen. Og udånding, mærk hvordan brystet kontraherer igen. Ansigtet er mildt. Indånding, ekspanderer, mærk hvordan brystkassen giver sig. Og udånding, kontraher, trækker sig sammen igen. Ansigtet er mildt, skuldrene er nede på plads. Tag en indånding. Og en udånding. Indånd. Ansigtet er blødt. Og udånd. Vi tager en sidste indånding sammen her. Tag en indånding. Og en udånding. Bevar den her opmærksomme krop, men lige så stille og roligt lad åndedrættet finde sin egen rytme. Og så bare lige den her oplevelse af, at det er lige en 5-6 minutter, vi har siddet, så lige oplevelsen af, at måske føle sit åndedræt lidt mere fordybende, måske føle sit åndedræt lidt mere flydende, bare den her korte sekvens. Uden at tillægge det noget, uden at sådan fortælle, om det var godt eller dårligt, bare oplevelsen. Oplevelsen af lige at få lov, lande i fødderne, lande i kroppen, lande i åndedrættet, og lande i sit blik og også sin hørelse. Lige få lov til at trække sanserne ind. Så lige så stille og roligt lad I, så den blikket åbner sig lidt mere op. Måske har I været fokuseret. Stille og roligt lige bevæge jeres fødder. Løft hælene op, fødderne op. Og skuldrene tilbage. Så dermed lige så snart man bliver opmærksom på åndedrættet, så hele sansesystemet, opmærksomheden omkring blikket, alting trækker sig ind. Så lige nu mærke, at nu åbner du blikket ud af til igen. En lille fin kropsscanning kan gøres alle steder af alle mennesker. Jeg takker for, at du havde lyst og havde tillid til at lade mig guide dig i den her korte kropsscanning. Jeg ønsker dig en dejlig dag. Vi ses igen. Hej.